I dag, der skal, I dag, der skal vi snakke om døre, nemlig flyvende døre. Nærmere bestemt havørnen. Det er blevet en farlig fredag, og det betyder, at vi skal snakke om nogle af de rovdyr, vi har ude i den danske natur. Og jeg tænkte på den her første farlige fredag. Der starter vi altså ud med en af de helt store, nemlig havørnen, også kaldet den flyvende dør. Det bliver den kaldt, fordi den har et enormt vingefang. Og jeg har faktisk været ved at måle, at hvis jeg står på mine fødder og rækker min arm helt op, så er jeg cirka lige så lang som den her havørns vinger. Bare sådan for at give en idé om, hvor stor sådan en er. Jeg kunne selvfølgelig også bare finde en havørn. Det gør jeg lige. Det er altså den her fætter, vi snakker om, og jeg tænker godt, I kan se, at det ikke er nogen helt lille fugl. Det er altså den største rovfugl, vi har i Danmark, og også en af de smukkeste fugle, hvis I spørger mig. Det er simpelthen et fascinerende dyr med det her kæmpe store gullige næb, og som sagt et vingefang større end en almindelig dør. Sådan en havørn her, den kan altså dårligt nok forveksles med nogle andre ørne, vi har i den danske natur. Den eneste mulighed, det er sådan set en kongeørn. Sådan en har jeg faktisk også. Den henter jeg også lige. Og her var min ven, kongeørnen altså. Forskellen på de her to, jamen det er, at sådan en som havørnen her, ja, den har sådan et gulligt næb. Det er ikke så tydeligt at se på det her. Og så har den gullige øjne, hvorimod kongeørnen. Ja, den har sådan lidt mere brunt næb og brune øjne. Det er det ikke sådan verdens bedste udstoppede dyr, men det er en af forskellene. Og så vil jeg altså sige, når den flyvende dør havørnen her, den kommer forbi, så er man bare næsten ikke i tvivl, for det er et monstrum, og den er altså en del større end vores kongeørn her. Men det var lidt om forskellen. Nu fortsætter vi med ham her, og så skal du hjem igen. Men det var havørnen, det skulle handle om i dag. Og en af grundene til, at jeg synes, den her havørn, den skal med, det er, fordi den har en mega fed jagtteknik. Fordi den kan godt finde på at flyve rundt over sådan en sø og tænke, hvad skal jeg have at spise i dag? Den spiser fisk, og så tænker den, ah, fik jeg sgu i går. Gås? Er jeg ikke i humør til gås? And? Vi skal have en and. Det kunne være sådan en fin lille grøn som den her. Og så handler det altså om at udmatte den her and, fordi så tager havørnen simpelthen og flyver rundt over den her sø og begynder at dykke ned efter anden. Og anden tænker, shit, havørn, jeg skal væk. Hvor kommer jeg nemmest væk? Jeg dykker. Så anden den dykker, bliver nødt til at holde vejret, og havørnen den flyver bare forbi. Velvidende, at anden den er et eller andet sted nede i vandet. Når så anden den kommer op igen, ja, så kommer havørnen bare forbi en gang til, og anden den bliver nødt til at dykke og holde vejret. Og så gør havørnen det her trick indtil, at gråanden den har mistet pusten. Den er fuldstændig udmattet og kan ingenting gøre. Og haps, så var der en snack til havørnen. Det er altså en vanvittig fed jagtteknik, fordi den her lille gråand, den har bare ingen chance. Ja, faktisk så har vi fået udryddet den her havørn fuldstændig i Danmark tilbage omkring år 1900. Fordi at fiskerne de var trætte af, at den tog alle deres fisk. Så man skød sig simpelthen ud af problemet. Men i midt-90'erne, ja, der begyndte de altså at komme til landet igen, og det ser ud som om, de har det rigtig fint, fordi nogle af de nyeste tal, ja, de viser altså, at der var 80 ynglende par i 2019, og de har fået over 100 unger på vingerne, så det går jo meget godt for vores fine havørn her. Skal du ud og se, om du kan komme tæt på sådan en havørn her, ja, så er det altså en god idé at finde en stor sø, hvor der er en masse ænder og gæs og fisk, den kan jage. Eller måske ud langs med vores kyster eller i vores fjorde, hvor du også kan se dem. Og så tror jeg ellers, jeg skal have en hånd med at få flyttet den dør der. Kan du hjælpe med det? Det kan godt være, at du er stor, men du er ikke til meget hjælp.